use case 6 er vis den rigeste og fattigste bruger. Ja, som man måske kan se, så har jeg lige været inde og manipulere lidt med balancerne. Ja, og listen fås ved at trykke på Show R and P, som står for Show Rich and Poor, og vi trykker, og den filtrerer og viser den rigeste øverst og den fattigste nederst. Ja, og den er sat op sådan, at hvis der er flere, der har samme balance, både om det er den rigeste eller fattigste, så dukker de alle sammen op på listen. Ja, det kan jeg lige hurtigt demonstrere. Hvis jeg nu sætter en halv ind på den her konto, så vil der være 4 med 1. Så hvis jeg trykker igen, så kan vi se, at de alle sammen er der. Men det er stadig den rigeste øverst og fattigste nederst. Ja, det er use case 6.